Jeg tror på, at vi alle sammen som forældre og mennesker generelt gør det allerbedste, vi kan. Jeg har aldrig nogensinde mødt en forælder, som ikke ville det allerbedste for deres børn. Problemet det er jo så bare, at vi ikke kan give noget til andre, som vi ikke mestrer selv. Derfor er det også sådan, at vi ender med at videregive vores ubalancer og vores dysfunktioner til vores børn. Så i det øjeblik, de bliver født, der bliver deres fødselsgave, det bliver alt det, vi ikke har formået at erkende og transformere. Det bliver en eller anden bagage, vi så videregiver til dem, hvad enten vi er opmærksomme på det eller ej. Som jeg ser det, så er pointen med at stifte familie glæde. Og fakta er bare, at for rigtig mange mennesker, der ender familielivet med at blive en af deres allerstørste smerter. På den måde så ender vi med at bruge hinanden til stagnation og til fælles selvsabotage. Det er sådan, det dybest set hænger sammen. Og rigtig mange af os ender i sådan en følelse af at føle os fanget. Fakta er også, at sådan behøver det på ingen måde at være. Der er alle mulige andre måder, vi kan vælge at forvalte vores familieliv på. Og vi kan på alle måder vælge at skabe et harmonisk familieliv, sådan så resultatet det bliver fælles vækst. Vores børn de kan vise os vejen tilbage til den helhed, vi kommer fra. Og de er rigtig dygtige til at sætte spot på alle de dele af os selv og vores liv, som dybest set trænger til kærlighed og omsorg. Lederskabet det skal dog komme fra os som forældre. Der skal en kærlig og bevidst voksen på banen. Og derfra der giver vi faktisk plads til, at vi hver især kan mærke og udfolde livets magi. I min optik, der handler voksenlivet om at give os alt det, vi savnede i vores barndom. Og børn, de er eminente til at speede den proces op. Fordi det for de fleste af os er sådan, at vores børn er vores allerførste møde med den ubetingede kærlighed.